Trio Tivoli indbudt til ædekonkurrence af flødeskumskager med chokopålæg. Bordplanen vil, at følgende kommer til at sidde ved samme bord. Michael Rasmussen, der i sin skuffelse over ikke at være nået til finalen i Vild med Dans 2010, har slået sig ned på Anholt, hvor han betjener radiobilerne i Tivoli. Michael Rasmussen! Gustav Salinas Andersen, bedre kendt som Gustav, den fallerede reality-stjerne, der med kæmpe succeserne Dagens Mand, Diva i junglerne og For lækker til lom, nu har opgivet jagten efter den perfekte mand, og derfor valgt at konvertere til Kabbalah og slå sig ned på Anholt for at finde ud af, hvorfor han ikke kan klones. Caroline Wozniacki, der efter endnu et Grand Slam flop ved årets Wimbledon, har indset, at hun ikke kan holde standarden uden doping, hvorfor hun er vendt tilbage til sine rødder i Vladivostok som forlystelsesmaskines grøntforhandler. Mr. Miyagi, tillidsrepræsentant for den japanske bilindustri, der efter den alt overskyggende succes med Karate Kid 1, 2 og 3, gik på filmmæssig pension for at få mere tid til sin oprigtige lidenskab. Opkøb af skrottet jern. Jeg tror ikke, I kan æde de kager på tid uden Ebo. Det kan jeg da sagt. Der skal være nogle kugler på. Kugler, så dem får du da galt i halsen, hvis du forstår sådan en lille kaptajner. Kan jeg ikke få en riskage, så kan vi holde en flotte figur. Så kan jeg løfte en bil. Hessel! Vataka! Donta hittapakka! Har du da aldrig fået et slagtilbud fra Vladivostok Metalvarefabrik? Jeg fik et frækt tilbud af Anna i går. Kys mig, Anna, Anna, kys mig. In the past, you give me many offers, but never good to me. Du har heller aldrig været i stød, men så kunne du altså også bare blive fri. Nu kommer der en gruppebilse til og fra øen, og så køber Gustav det hele. Yes, skatter. Den skal Gustav brugen. Så bliver jeg endelig stød i kjør. Jeg synes, du skal droppe den bro. Det stopper alt dit monopol på Ebo-markedet. Den her lille ø. Nu synes jeg bare, at vi skal komme i gang med sidste kager. Deltagerne med Michael Rasmussen i spidsen diskuterer videre vedrørende, hvorledes reglerne for ædekonkurrencen præcis skal være. Indtil Caroline Wozniacki præsenterer vigtigheden af broen. Das Fall der Maus, Kapitalismus, Lebensstandard, Vorbedacht, meine Eltern, Tourismus auf Anholt. Og derfor vil jeg altså gerne have den bro. Og det betyder, siden murens fald har kapitalismen forbedret leveforholdene for mine forældre, hvorfor broen vil bevirke en opretholdelse af disse gennem den fortsat stigende turisme, afledt af forlystelsesparken på Anholt. Ja. Der vil komme alt. Der var en 89 mere end Daniel Sand. We buy many bonsai trees. And I break wall. Hvad fanden sker der her? Du skal ligesom lægge dig lidt for at få optimalt udbytte af din anstrengelse. Se nu her. At kroppen får en lækker kulør. Ej, hvis jeg bare var lige så fræk og god som Gustav, så havde jeg vundet Vild med Dans. Wakasa Anna. Wakasa. Ej, men den bro vil skabe så meget, at der vil komme mange flere mennesker i Tivoli jo. Så har jeg ikke tid til at være med i dansrevyen. Altså, du kan få lov til at danse på min metalfarfabrik. Du spiser den kage på under 5 minutter. Ha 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 ha!
No. Hej. Nu, det saram. Nu, focus, Luca. Hej. Focus. Hej. Ja tak. Coward! Creme. I den anholdske dagstrasse fremgår det, at EU-parlamentet og Kreml har vedtaget at anlægge en bro mellem Vladivostok og Anholt, hvilket bringer sindene i kog hos deltagerne af ædekonkurrencen. Japanese limousine industry. Hej. Sayonara. Arnold, über alles. Jeg synes, vi skal stemme den bro ud. Ole? Gustav! Ædekonkurrencen er nu til endebragt på traditionel vin fra broen af en række